Hej og velkommen til Kan Det Shakes. I dag bliver det en speciel video. Jeg har været på Mac'en med min ret så fede ven, Bertram Malin. Der skal en masse lort i den her shake, så jeg tænker bare, at vi skal til at komme i gang. Det bliver pissegodt. Vi starter ud med McDonald's bedste burger, nemlig en McPickle Pounder. Ser jo fucking lækkert ud. Det er guds mad, det her. Glæder mig. Det næste, så har vi også det bedste fra Circle K. En Tikka kyllingespyd. Lugter af helvedes til, den smager nok meget godt. Og som den tredje item, så har vi Mac'ens halvspiste filet fish. Det var ikke os, der har spist den. Jo, det er. Og det næste, det er noget, vi alle sammen kender fra vores barndom, nemlig McDonald's egne æbler. Som enhver McDonald's ting er nødt til at komme med sennep, specielt æblerne. Og det har jeg glædet mig allermest til i hele verden. 4 McDonald's Veggie Nuggets. Vi videregår temaet med æbler, så derfor har vi noget immunitetsshot med ingefær, æble og citron. Og som det aller sidste, så har vi den helt nye monster med verdens værste Formel 1-chauffør, Lando Norris. Og som det første, vi smider i blenderen, der har vi den knaldlækre McPickle Pounder. Så bare i med lortet. Som nummer 2 på menuen, der har vi Mac'ens bedste burger, nemlig filet fishen. Jeg skal også bare herned. Og nu mixer vi den lige lidt op, så vi starter med at hælde sennep i æblerne som det første. Kom med den, kom med den, kom med den. Pissefedt. Så er der bare ned med farmand herovre i skålen. Og den er dejligt lækker inde i det hele. Og som det næste bliver det McDonald's helt egne Veggie Nuggets, som jeg egentlig bare glæder mig til hele aftenen. Jeg elsker dem. Vores krop, det er et tempel, så derfor skal den selvfølgelig have noget forsvar. Så derfor så tager vi vores ingefær shot her. Vi hælder den også bare op i. Min have, den er en mave, så den skal bare passes på imod alle krybdyr og hvad end ellers der kommer ud i haven. Ja. Væk. Nu tager vi Circle K's bedste madvare, nemlig deres fucking lækre kyllingespyd. Og vi smider selvfølgelig pinden med i, fordi ekstra næring. Ja, der er bare et lille stykke. Sådan der. Shoutout til verdens værste Formel 1 driver. Han får et shoutout lige nu. Han kommer nemlig ned i vores shake her. Han er dejlig, han er grøn, han er klar til at drikkes. han skal bare fyldes op. Han skal helt op til toppen. Og nu er han tom. Nu er han tom. Og som en lille surprise til alle sammen, så har vi en lille smule ketchup fra Chef Simons kæmpe ketchup lager. Tak for shoutoutet. Så den skal selvfølgelig også lige have en lille squeeze. Ja tak. Se sket. Så Nu er svinet færdig. nu er svinet færdig. Nu skal den op i koppen og ned i kæften. Det bliver en halv kop igen i dag. Der var den. En halv kop til hver. Hvad som glæder du dig? Helt vildt. Jeg er så glad for at komme og være med. Det er også lidt. Nok en vej Det der næste ser gang. jo forbandet godt ud. Det ligger på bordet, det ligger på Film med i din idiot. Det var godt. God dag.
Der er på bordet, der er på gulvet. Kæft, det kører. Lugt. Inden vi starter med at drikke den, så skal vi have et shout-out til vores top donor. Det er Oliver. I kan se ham lige her. Og som jeg sagde sidste video også, vi har en MobilePay-box. Budgettet går kun til de her videoer. Så gå ind og donere til den. Nå, men bare som jeg siger skål. Skål. Nyd det. Et til 10. Det er bedre end juleshaken. Nu var jeg ikke til juleshaken, men jeg kan kun forestille mig, det er bedre. Den smager sennep. Og ingefær. Og ingefær. Ja. Den har en meget, meget grov konsistens. Bare som man er allerede ved at tage out. Fy for satan. En 1-10'er. Jeg vil muligvis sige en 2'er. Jeg så den. Nu kan jeg også godt lide McDonald's, så 5. Kræfter med gavmiddel. Ja. Jeg tror, det var alt for i dag. Det var alt, hvad Jeg vil ikke have mere. Bersen vil ikke have mere. Husk at donere til MobilePay-boksen, hvis I vil se flere katte shakes. Farvel. Med mig og min fine lille ven.